Hej folk, i dag der har jeg fået lov til at fremvise en server, som er blevet bygget på 5 dage. Det her det er spawn udefra. Du starter med hvor du spawner her. Så kan du gå frem, så er der warp den vej der. Og så er der nogle af de regler, der er herinde. Dem kan I læse, når I kommer ind på serveren. Så er der warp wallet, warp isolate og warp shop. Du kan gå ind og tage den her warp. Det kan I se. Så er der pænt mange træer herude lige foran. Lag. Jeg ved godt, jeg har en meget lortecomputer, derfor er det lagger så meget. Og der kommer en ny video op i dag, eller i hvert fald den 20. december. Der kommer i hvert fald en video frem, men det her, det er warp. Det er den første warp der. Og warp den her vej. Det var warp world, warp isolate. Det her. Selvfølgelig Island. Ja. Der har han fundet et icebarn. Man skal ikke særlig langt væk fra spawn. Det kan jeg ikke særlig godt lide. Så kan man bare lave en TNT og springe hele spawn i luften. Men sådan er warp Iceland. Og så er der warp shop. Der kan man købe eller sælge diamantsværd og alt det på event-BAL. Jeg har ikke særlig mange penge tilbage. Jeg går et diamantsværd. Koster 555. En diamant koster 1000. Det skal jeg hurtigt snakke med ejeren om, hvorfor en normal diamant den koster mere end en Så kan vi lige hurtigt bare tjekke, så man kan købe og sælge det der. Det kan man ikke købe. Kaktus kan man købe som det eneste. Jernbokser. Gold medal. Hvor kan man ikke med herinde. Men lige det der med, hvorfor en diamant koster mere end det andet, det tager vi hurtigt snakke med mig. Og så er der regler, ekstra regler her. Kan I gå i dybden i, når I kommer ind på serveren. Ejerne, et tårn. Så er der lige lidt ting der. Så lige en der Johnny. Sådan det er sådan det er. Det er Johan der Johnny. Ja. Og så har vi en lille bitte kro. Jeg ved godt, der står hyggehus. Jeg kalder det her mere jo, det er et hyggehus. Så er der pænt mange sædepladser her, man kan bruge. Ærgerligt, de ikke har det mod, som jeg tænkede på, sådan at du faktisk kunne sidde ned på stolen, den er på rigtigt. Og så en lille portal til the end. Det kan bare lige hurtigt smutte ind, og så kan vi lige hurtigt droppe noget af det her. Det kunne vi ikke få lov til. Load the end, please. Ja. Det er meget dumt. Naturligvis man kan bare. Jeg vil pranke alle folk her på vores jord.
Det går bare lige godt her. Her har jeg ikke flight, så jeg går lige tilbage til normalverden. Så vil vi hurtigt smide de her ting væk. Kunne så ikke få lov til. Nå. Men det her, det er i hvert fald den her server. Jeg sætter selvfølgelig en på min Steam, så jeg til mig til et spil, som jeg ikke har. Men jeg smider i hvert fald linker til serveren i beskrivelsen. Men det er dog hele videoen. Og farvel, og tak for i dag.